den her video, der fortæller jeg om det indre cannabinoidsystem og hvad vi bruger det til. Så siger jeg noget om, hvordan cannabis med THC påvirker det indre cannabinoidsystem. Jeg fortæller, hvad der sker, når man holder pause eller stopper med at bruge cannabis med THC efter længere tids brug. Og så giver jeg sådan en forskningsbaseret guide til, hvad man selv kan gøre for at styrke funktionen af sit indre cannabinoidsystem. Når der i videoen kommer tal frem som det der, så er det en henvisning til de kilder, som jeg baserer det, jeg siger på. Dem kan man selv finde nede i beskrivelsen, og så kan man nørde videre i dem, hvis man har lyst til det. Jeg hedder Sinikka Kvamme, jeg er forsker på Center for Rusmiddelforskning, og jeg har skrevet Ph.D. om, hvordan folk bruger cannabis som medicin i Danmark. Og inden jeg går videre med den her video, så skal jeg lige sige 2 ting først. Det første, jeg vil sige noget om, det er, hvorfor vi har lavet den her video. Så den her video er en del af et forskningsprojekt, som hedder CanInfo. Og ideen til det forskningsprojekt opstod blandt andet, fordi jeg læste det her studie af svenske unge, hvor de blev interviewet om deres cannabisbrug og så deres holdninger til information om cannabis. Og studiet konkluderer, at unge de gerne vil have objektiv og neutral viden om cannabis. Og da jeg læste det, så tænkte jeg, fuck ja, det vil jeg også gerne have. Og så slog det mig, at det kunne vi faktisk godt prøve at lave. Så mine kollegaer og jeg har fået nogle penge af Helsefonden til at forske i danske unges brug af cannabis, og så til at udvikle noget informationsmateriale om cannabis, som vi så har fået feedback på igennem interviews med danske unge, som bruger cannabis. Det andet, jeg gerne vil sige noget om, det handler om, hvordan jeg forstår cannabisbrug, fordi det tænker jeg er vigtigt at få på plads, inden at jeg går i gang med at sige noget andet. Der er mange forskellige måder at bruge cannabis på, og det er ikke alle typer af cannabisbrug, som kan forstås som problematiske. Nogle bruger cannabis rekreativt, altså for sjov, andre bruger cannabis medicinsk, og begge de her måder at bruge cannabis på, de kan være relativt uproblematiske, men for nogen, så kan et cannabisbrug udvikle sig til at blive et problematisk brug. Og så kan man sige, hvornår er et cannabisbrug egentlig problematisk? Det er der nok egentlig mange forskellige holdninger til, og også flere forskellige typer definitioner på. Men et fællestræk ved de definitioner, det er, at man har udviklet et stort brug, som måske er større, end man egentlig havde lyst til, at det skulle være. Så at man oplever en trang til at bruge cannabis, det som man også kalder cravings. Og så at man oplever, at brug eskalerer, at man har en manglende følelse af kontrol over sit brug. Og så at man oplever, at brug fylder for meget i ens hverdag, og måske går ud over andre ting, som man gerne vil i sit liv. Formålet med den her video er ikke at fortælle folk, hvad de skal gøre, men at give noget viden om, hvordan cannabis virker på kroppen, primært i form af information om det indre cannabinoidsystem. Og hvis man så selv oplever, at man har et problematisk brug, og man går og overvejer at holde op med at bruge cannabis, så kommer der nogle forskningsbaserede tips til, hvordan man gør det i slutningen af den her video. Men først vil jeg fortælle om, hvordan cannabis virker på kroppen. Cannabis virker på os mennesker, fordi cannabis kan påvirke et system, som hedder det indre cannabinoidsystem. Og systemet har man faktisk først opdaget i slutningen af 80'erne, hvilket er relativt sent i forhold til opdagelsen af nogle af de andre neurotransmittersystemer, som f.eks. opioidsystemet blev opdaget 100 år tidligere. Og systemet er opkaldt efter cannabis simpelthen fordi, at man opdagede systemet, dengang man gik i gang med at undersøge, hvordan de aktive stoffer i cannabisplanten, dem som hedder fytocannabinoider, hvordan de sådan rent biokemisk påvirker menneskekroppen. Og det man fandt var sådan relativt overraskende, fordi man opdagede, at vi har receptorer, som cannabis kan virke på stort set alle de celler, som vi har i kroppen. Vi har blandt andet den her CB1-receptorer, som sidder primært i hjernen og i centralnervesystemet, og så har vi CB2-receptoren, som er primært i maven og i tarmsystemet. Og den der CB1-receptor, det er sandsynligvis den receptor, vi har flest af i hjernen. Og systemet er ikke kun lavet til at reagere på cannabis, og så det sidder ikke bare i vores krop og venter på, at der kommer cannabis. Alle mennesker har det her system og bruger det hver dag. Vores kroppe laver nemlig selv vores egne indre cannabinoider, dem som hedder endocannabinoider. Endo, fordi de kommer inden fra kroppen. Det er altså de her indre cannabinoider, som cannabisplanten den kan efterligne. For eksempel laver vores krop et stof, der hedder anandamid, og det er det stof, som THC efterligner. Forskellen mellem de her 2 typer af cannabinoider, det er, at dem fra kroppen, de frigives sådan enkelte steder, lidt af gangen i mindre doser, hvorimod, når man bruger cannabis udefra, så rammer man hele systemet samtidig. Men begge de her typer af cannabinoider, de kan altså sætte gang i det indre cannabinoidsystem, fordi de blandt andet kan påvirke CB1 og CB2-receptorerne.
Og selvom det her system er helt fantastisk omfattende, netop fordi det er på så mange af vores celler i kroppen, så er der alligevel nogle forskere, der har forsøgt at lave en opsummering af, hvad det er, det her system det kan i mennesker. Og de siger, det er et system, der hjælper os med at slappe af, spise, sove og glemme og beskytte vores celler. Og måden det her system fungerer på er faktisk super fascinerende. Så vi har alle de her cannabinoidreceptorer på næsten alle vores celler, og vi bruger dem til at fintune næsten al den kommunikation, der foregår i kroppen og i hjernen. Og man kan faktisk tænke om det her indre cannabinoidsystem som sådan en slags dirigent, der holder øje med hele det her neurokemiske symfoniorkester, der foregår inde i hovedet. Og når der så er noget, der larmer for meget derinde, så aktiveres vores indre cannabinoider og sørger for, at det dæmper sig igen. Og nu bliver det lidt nørdet, men hvis vi forestiller os, at vi kan kigge ind i hjernen og se lige der, hvor to af vores celler, hvor de sender signal til hinanden og sådan snakker sammen. Det gør de ved, at den ene celle, den spytter de her lyseblå bolde, der hedder neurotransmitter, ned til den næste celle og tænder for den. Så er der aktivitet. Når vi så skal slukke for den aktivitet igen, så gør vi det ved at kommunikere tilbage til den celle, der snakker. Og der laver vi selv de her indre cannabinoider, som så går op og rammer vores cannabinoidreceptor, hvilket dæmper den her neurotransmitteraktivitet, så cellen holder op med at snakke. Vi laver altså en lille smule af de her indre cannabinoider, når det er nødvendigt, og kun lige sådan lokalt, der hvor kroppen har opdaget, at det larmer, og der er for meget aktivitet. Det, der sker, når man bruger cannabis med den euforiserende komponent, som hedder THC, det er, at der kommer THC ud til hele kroppen, og THC kan efterligne de indre cannabinoider, vi selv laver. Og derfor kan det også påvirke alle vores cannabinoidreceptorer samtidig. Så når man bruger cannabis med THC, så trykker man sådan på en slukknap på mange forskellige processer samtidig. Når vi kigger på den der opsummering af systemets funktioner, om at det hjælper os med at slappe af og spise og sove og glemme og beskytte celler, så bliver det tydeligt, at systemet på mange måder minder om bremsen i en bil. Så når der bliver trykket på speederen og sat gang i noget i vores krop, så er det indre cannabinoidsystem med til at sørge for at bremse det igen. Med det forbehold, at vores krop jo bare er markant mere kompliceret end en bil. Så den kan sætte gang i rigtig mange forskellige processer, som er vigtige for vores overlevelse. Det er for eksempel vigtigt at blive bange eller stresset, så vi kan reagere hurtigt på fare. Det er også vigtigt at kunne føle smerte, så at vi flytter os fra det, der gør ondt, eller i hvert fald tænker over at sørge for ikke at komme i den situation, der gør ondt en gang til. Det er også vigtigt at blive bekymret eller ængstelig over noget, fordi man så bliver presset til at handle på det, som gør en bekymret. Men samtidig er det vigtigt at slukke for de processer igen, så vi ikke konstant er bange eller i smerte eller er ængstelige, fordi det koster kroppen mange ressourcer at være i de processer. Og vi bruger de indre cannabinoider og det indre cannabinoidsystem til at slukke for de processer igen. Det er derfor også vigtigt at have et indre cannabinoidsystem, som fungerer ordentligt, netop fordi systemet er centralt for, at vores krop kan slappe af og spise og sove og glemme og beskytte vores celler. Og forskning viser også, at hos de mennesker, hvor systemet fungerer dårligt, jamen så dæmpes appetitten, og man sover dårligere, bliver mere stresset og deprimeret. Hvis man bruger cannabis med THC hver dag, så bliver kroppen over tid dårligere til at slappe af og spise og sove af sig selv, og mere afhængig af THC udefra for at varetage de funktioner. THC er en af de her aktive stoffer i cannabis, dem som hedder fytocannabinoider, og THC er den primære euforiserende komponent i cannabis. Og THC kunne påvirke alle vores receptorer i det indre cannabinoidsystem samtidig, hvilket sætter gang i sådan en mærkbar aktivitet i systemet. Og det er også det, man kalder at være skæv. Og her vil man typisk opleve, at man slapper af, både i kroppen og i sine tanker, og man vil opleve, at ting måske er lidt sjovere eller mere spændende, og man vil også typisk opleve at få lyst til at spise og blive mere træt, og også få lettere ved at falde i søvn. Og det er selvfølgelig værd lige at påpege, at for nogen, så er den her oplevelse af at være skæv ikke associeret med noget rart, men med psykisk ubehag, og måske også med angst og paranoia. Og det er nok egentlig et emne for et andet video, men alligevel værd at nævne. Fordi THC har den her direkte og mærkbare effekt på vores cannabinoidreceptorer, så har THC også en konsekvens, som det kan være rart at kende, fordi i biologi, der findes der simpelthen ikke en gratis frokost, og hvis man laver en stor effekt på kroppen, så har det også en konsekvens. Når man laver den her kraftige påvirkning i receptorerne med THC udefra, så reagerer systemet på, at der er stor aktivitet ved at tilpasse sig og fjerne nogle af receptorerne.
Det har man set i forskellige typer af studier, blandt andet i dyr og i afdøde personer, men man har også undersøgt det i levende mennesker, hvor man har kortlagt CB1-receptorerne i mennesker, som bruger cannabis dagligt, og så i en gruppe mennesker, som ikke bruger cannabis. Og der har man kigget på, om der var forskelle i niveauet af deres CB1-receptorer i de her to grupper. Og i studiet der fandt man, at der var markant færre CB1-receptorer hos de daglige cannabisbrugere i de her hjerneområder, der er farvet gule. Så hvis man bruger cannabis med THC hver dag, så bliver der over tid færre cannabinoidreceptorer tilbage i systemet, som man kan ramme. Og det er også derfor, at når man bruger cannabis over en længere periode, så vil man opleve, at man bliver mindre skæv, end man gjorde i starten, fordi der er færre receptorer tilbage at ramme i systemet. Og det betyder også, at hvis man bruger cannabis med THC over en længere periode, så bliver kroppen dårligere til at slappe af og spise og sove af sig selv, og mere afhængig af THC udefra for at varetage de funktioner. Det er også derfor, at nogle cannabisbrugere kan opleve at have svært ved at slappe af og falde i søvn eller få appetit, medmindre de har brugt cannabis med THC. Så når man bruger cannabis med THC over en længere periode, så det man egentlig gør, er, at man lægger sin stress og søvnbremse uden for sin egen krop og beder cannabis om at varetage de funktioner, i stedet for at det er ens egen krop, som kan blive sulten og søvnig og slappe af sig selv. Så nu har vi været igennem det, som handlede om det indre cannabinoidsystem og hvordan cannabis med THC påvirker det system. Nu vil jeg fortælle noget om, hvad der sker, når man holder pause eller stopper med at bruge cannabis med THC. Så hvis du i forvejen bruger cannabis med THC ofte eller dagligt, og du gerne vil styrke funktionen af dit indre cannabinoidsystem og har mod på det, så er det bedste, du kan gøre, er at tage en pause fra at bruge cannabis med THC, fordi så kommer receptorerne i systemet lige så stille tilbage igen. Der er også nogle ting, som alle kan gøre for at styrke funktionen af deres indre cannabinoidsystem, og dem kommer jeg ind på lige om lidt. For først vil jeg lige beskrive, hvad der sker med kroppen, når man holder pause eller stopper med at bruge cannabis med THC. Hvis man tager en pause fra at bruge cannabis med THC, så går det indre cannabinoidsystem i gang med at skrue op for receptorerne igen. Men det tager lidt tid, og vi ved faktisk også cirka, hvor lang tid det tager, blandt andet for det studie, jeg nævnte før, fordi her overtalte man cirka halvdelen af de daglige cannabisbrugere til at holde pause i 4 uger, og så lade sig hjernescanne igen. Og her kunne de se, at receptorerne i de her gule hjerneområder var genoprettet og næsten tilbage til normal funktion. Så når man tager en pause fra at bruge cannabis med THC, så går det indre cannabinoidsystem i gang med at skrue op for receptorerne igen. Og det tager sådan cirka mellem 4 til 6 uger. Og i den periode, hvor systemet er i gang med at skrue op for receptorerne igen, der kan man opleve nogle symptomer, som kan være ubehagelige. Særligt i fase 2, som man kan se her i grafen, hvor THC lige så stille er på vej ud af kroppen, og receptorerne i systemet stadigvæk er i gang med at blive genoprettet. Lige der i sådan 1,5 til 3 uger inden, der kan man særligt opleve nogle symptomer, som kan være ubehagelige. Og her er en liste over de symptomer, som folk, der holder op med at bruge cannabis med THC, de ofte oplever i den her tilpasningsperiode. Man kan opleve at blive irriteret over små ting, som normalt ikke irriterer en. Så kan man også opleve at blive nervøs og ængstelig. Man kan også opleve at have svært ved at falde i søvn og sove dårligere eller vågne tidligere. Og så kan man også opleve at få sådan nogle voldsomme og meget livagtige drømme eller mareridt. Og der er faktisk noget forskning, som måske kan forklare hvorfor. Fordi der er forskning, som tyder på, at THC påvirker REM-søvnen, som er det dybeste søvnstadie, som er vigtig for at processere og lagre hukommelse. Det er sådan en type søvn, der er vigtig for at bearbejde og huske de følelsesmæssige ting, som man har oplevet i løbet af dagen. Og det kan måske forklare, at man pludselig får de her meget livagtige drømme, når man holder op med at bruge cannabis med THC, fordi THC ikke længere er i systemet til at undertrykke REM-søvnen. Og så kommer drømmene sådan lidt mere intens tilbage, når de kommer tilbage. Man kan også opleve at få svært ved at blive sulten, og så kan man også opleve at få en sådan uro i kroppen. Man kan også opleve at komme i dårlig humør og blive mere ked af det, end man plejer at være. Og så er der også nogen, der oplever influenzasymptomer som hovedpine og mavepine og ømme led. Mennesker er jo selvfølgelig forskellige, og det
det er forskelligt fra person til person, hvordan man reagerer. Så nogle mennesker oplever kun et mildt ubehag, og andre oplever mange og mærkbare symptomer. Og her er det vigtigt at være klar over, at de her symptomer er midlertidige, fordi man kan sagtens komme sådan 2-3 uger hen i ens cannabisstop, og så tænke, fuck, er det sådan her, jeg har det, når jeg ikke bruger cannabis? Så der kan det være rigtig godt at vide, at du skal sådan en 5-6 uger hen, før du begynder at ramme en normal tilstand. Her kommer nogle tips til at komme igennem den her tilpasningsperiode. Så gør noget, som du synes er sjovt, eller som du godt kan lide. Lav fysisk aktivitet, som kører din krop træt. Fortæl om det, du oplever til en, du stoler på, og bed måske også om hjælp til at holde dig fast på din beslutning. Og så prøv at se, om du kan gå i seng og stå op samtidig hver dag. Og forbered dem omkring dig på, at du måske er lidt off i et par uger. Noget andet, der kan være en hjælp, er at kigge på, hvad der har virket for andre. Og i det her studie, så har man undersøgt 119 cannabisbrugere, som enten er stoppet eller har reduceret deres brug. Og man har spurgt dem, hvad for nogle strategier de har brugt, som de har oplevet har hjulpet til at få kontrol over deres cannabisbrug. Og det første, de nævner, det som langt de fleste nævner, er kognitive strategier, hvilket er egentlig bare sådan et fancy psykologord for, at man i sine tanker holder fokus på, hvad det er, man gerne vil opnå. Så man for eksempel tænker på fordelene ved at få kontrol over sit brug, og at man har nogle positive tanker om, at det rent faktisk godt kan lade sig gøre. Andre nævner, at de bruger hobbyer og distraktioner til at komme igennem tilpasningsperioden. Så er der også andre, der siger, at de mindsker tid med andre cannabisbrugere eller øger tid med ikke-brugere. Der er mange, der siger, at de bruger social støtte og hjælp til at holde sig fast på deres beslutning. Der er også nogen, der siger, at de fokuserer på arbejde og skole. Og så er der nogen, der siger, at de fokuserer på kost og motion. Så i den der tilpasningsperiode, hvor at man oplever de her symptomer, og man går og venter på, at ens cannabinoidreceptorer kommer tilbage til et normalt niveau, så er der faktisk nogle ting, man selv kan gøre for at styrke funktionen af ens eget indre cannabinoidsystem, og derved også tage toppen af de symptomer, som man oplever i tilpasningsperioden. Man kan nemlig gøre nogle ting for at sørge for, at kroppen er bedre til at producere endokannabinoider. Det er faktisk nogle ting, alle kan gøre, hvis de gerne vil styrke funktionen af deres indre cannabinoidsystem. Og her er vi jo især interesseret i at lave mere af det stof, som hedder anandamid, som forkortes AEA. Og det vil vi gerne have mere af, fordi at det er kroppens eget naturlige THC. Så i det her studie, der har de gennemgået forskning i, hvad man selv kan gøre for at øge produktionen af anandamid, og derved tænde eller booste ens indre cannabinoidsystem indefra. Der er flere forskellige studier, der viser, at moderat til hård fysisk aktivitet, det øger mængden af anandamid. For eksempel mener man, at anandamid er en medvirkende årsag til det fænomen, der hedder runners high, hvor folk de oplever sådan en lykkefølelse af at løbe længe. Så løb en tur, gå i et rask tempo, løft tunge ting, eller lav en eller anden form for hård fysisk aktivitet, så producerer du mere anandamid. Der er også forskning, som tyder på, at nogle typer af fødevarer kan øge mængden af anandamid i systemet. For eksempel omega-3-fedtsyre fra fisk og nødder, frugt og grønt med et højt niveau af kamferol, som bær og kapers og spinat, og probiotika som mælkesyrebakterier. Det kan muligvis over tid øge produktionen af anandamid i systemet. Der er også forskning, som tyder på, at nogle kosttilskud kan øge mængden af anandamid. For eksempel den plante, der hedder Echinacea, som vi på dansk kalder rød solhat, som oftest bruges til forkølelse, og også den komponent i cannabis, som ikke er psykoaktiv, som hedder CBD, kan muligvis øge mængden af anandamid i systemet. Og til sidst i det her studie, så nævner de afslapning, fordi vores tanker og følelser, de påvirker også vores krop, så når vi bliver stresset, så undertrykker vi faktisk anandamid i systemet. Så derfor så kan teknikker, som hjælper dig med at slappe af, som for eksempel meditation, sandsynligvis også forbedre anandamidniveauet i systemet. Det var alt for mig. Tak for din opmærksomhed. Tak til Helsefonden og Center for Rusmiddelforskning for at støtte det her forskningsprojekt, som hedder CanInfo, som den her video er en del af. Det kan sagtens være, at vi laver flere af den her slags videoer. Hvis du har idéer til andre emner, som du godt kunne tænke dig at høre mere om, så skriv den gerne i kommentarfeltet til den her video her.